Fordi, nej, det er det vel også. Prøv lige at se, hvor klar der er. Men nu er det jo ikke hverdag. Nej, men jeg tykker altid og den holder 6%, så er det sagt. Det er rigtig godt, så mætter de godt. Der er ikke meget at klage over. Tak fordi du vil se os. Det har vi glædet os til. Tak fordi I ville komme. Nu skal jeg nok komme. Skål! Så ved hun så blev syg i mellemtiden. En lungebetændelse, så vi skulle have det. Jeg tror, hun var næsten en måned, hvor hun ikke var i spil. Det var faktisk ret vildt. Ja. Også for jer, ikke altså? Det er en metode, som er udviklet i USA. Tak, Det kan man mærke. Er der en geolog glemt i det? Eller gemt i det? Det kan godt være øl. Den er alternativ. Ja, den er flot farve. Det der rejsbier, det er nærmest svært. Den er lidt der. De er gode, Jacob. Det er sådan noget, man... Ja. Hvorfor drikker du det her? Vent deroppe, og lad du få det i hovedet. Så er det bare. Men hvad så, når hun har stået?